Her har vi så køllen, der er blevet delt i de enkelte stykker. Og vi starter her med lårtungen, yderlår, inderlår, tyksteg, klump og skank. Og her har vi så det yderste af skanken, nøgleben og lidt skankkød, lårben og den knæskal, vi skar af før. Hvis vi tager den yderste række her først, så vil jeg sige, her er der lidt kød på. Der kunne man godt save det her stykke af og så gemme det til at koge til noget fond. Selve nøglebenet, hvor tarmen har gået ud her, mener jeg, at man bør kassere, fordi den bakteriologiske del af det, den kan være ret belastet, den her. Så derfor så, for at undgå, at man får nogle uheldige oplevelser med maden, så vil jeg sige, at nøglebenet, det smider man ud. Det stykke her, der er fra skanken af, kan sagtens bruges enten til at koge på, eller når vi kommer til det senere, hvor vi laver nogle hakkebøffer, der kan man bruge det. Knoglen her, lårbensknoglen, kunne man save en enkelt gang igennem, og så fryse sammen med det yderste stykke heroppe, hvor der er lidt kød på. Knæskallen, den ryger bare samme vej også. Her har vi så skanken, og man tager lige, hvis der lige sidder sådan lidt, som der gør her, en lille smule, man kan se her, der hænger ud, så tager man lige og skærer det, så nogle hinder, dem skærer man lige af, bare lige det yderste, sådan der ikke er det fnil og fnaller. Væk med det. Og så er skanken faktisk klar til brug. Og det, der er rigtig godt, nu skyder vi jo en masse råvildt herhjemme, det er sådan en skank her, og gemme dem i fryseren, og så har man, når man har tilpas mange, så kan man lave dem langtidsbraseret i ovnen med rodfrugter, 2,5-3 timer, eller 4 timer, så falder de fuldstændig fra hinanden, altså noget, eller når man laver lammeskanker braseret. Her har vi mignonen fra køllen af, og det man gør, det er, at man lige tager de værste senere, hvis der sidder noget fedt udenpå, og lige tager det af. Så har man sådan et pænt, regulært stykke kød, som er super, super mørt. Og den er nem at stege, ligesom en svinemørbrad. Det man kan gøre, det er, at man bruner den ganske lidt af på panden, laver en granulat af friskhakket krydderurter med revet citron i og en anelse revet parmesan. Og når mignonen den er stegt færdig, så pensler man den med smør og ruller den i den her granulat, man har lavet. Så har man den her friske smag af krydderurter, som passer fortrinligt til et stykke rådyr. Her har vi inderlåret fra køllen af. Der er mange muligheder med sådan et stykke kød. Jeg vil nu vise, hvordan man kan skære nogle bøffer ud af det. Det kan også sagtens bruges til gulas, stroganoff. Man kan også gøre det, at man laver en lomme her midt i og fylder op med forskellige slags grøntsager. Lægger frisk mozzarella ovenpå, lægger det ind i et ildfast fad på en grøntsagsbund, hælder det bouillon ved og giver det omkring 20-25 minutter. Men nu vil vi prøve at skære det ud til bøffer. Der sidder ovenpå inderlåret, der sidder der sådan ligesom et løst stykke kød, og det er skjoldningen. Og når man vender det rundt, så kan man se på undersiden her, at der over den ene side, der går ligesom sådan en sene. Og det er faktisk der, man skal starte med at skære, og så skære rundt her, og så vender vi stykket om bagefter for at få skjoldningen af. Skjoldningen skal ikke sidde på, hvis man skærer inderlåret ud til bøffer eller steaks. Det passer bedre til at hakke til en god hakkebøf der. Så nu prøver vi lige at starte her og skære fri her. I inderlåret, der sidder der en blodåre herinde i, og man kan lige fornemme herop, at der er ligesom sådan lidt blodigt. Der sætter vi kniven ind, man kan igen prøve at mærke ind i, så kan man mærke, at der går ligesom sådan en kanal ind. Og der skærer vi simpelthen lige så forsigtigt ind her. Og der kan man se her, hvordan selve blodåren, den kommer fri. Den skal selvfølgelig lige skæres af. Og den ligger i toppen, så det er ikke så frygteligt vanskeligt at tage den ud. Og man skal ikke skære ret dybt ned i kødet, men man kan lige så godt tage den ud. Og læg mærke til igen her, jeg har fået fat i den, og så trækker jeg bare lige så forsigtigt og lader kniven arbejde. Sådan, så er den ude. Så vender vi kødet om, jeg har løst den skjoldningen her. Og lad kniven arbejde her, der kan man trække lidt i det igen.
Så kommer der ligesom sådan en hinde oven på inderlåret. Vi ser, den kommer her. Og der skærer vi helt op til toppen med inderlåret. Og så arbejder, lader kniven arbejde lige så stille. Vi skal lige have det sidste med heroppe på toppen. Og se, hvor nemt det går af. Lige så forsigtigt. Og så har vi skjoldningen her. Og den kan man godt, inden man lige gør den klar til hakkekød eventuelt, så tager man lige og fjerner, hvis der ligger noget blodigt på den. Men den er sådan set fin og regulær. Der er måske lige en enkelt scene her, vi kunne tage af. Sådan der. Og så ligger der herovre i siden, der ligger der sådan noget fedt eller hinder. Og det snupper vi også lige. Så er den fin og regulær det sidste. Så har vi inderlåret her. Når vi har toppen af inderlåret, der hvor vi har flækket dyret, der kan det mange gange godt ske det, at det er meget mørkt kødet. Så der skal vi tage en tynd skive herop, for det er meget belastet kød det her, rent bakteriologisk. Så der gør vi det, at vi sætter kniven forsigtigt ind under her, og så skærer en tynd, man kan også gøre det fra den side af, det er måske nemmere, og skærer en meget, meget tynd skive, uden at gå for langt ned i kødet, så fjerner vi det her. Og det vi skal af, det skal bare smides ud. Så har vi et pænt reguleret stykke kød her. Og der gør man det, at man kan se, at fiberne, hvis man kigger på stregerne, de går den vej her. Og man skal altid skære på tværs af stregerne. Og der sætter vi kniven ned her. Og så kommer der sådan nogle fine bøffer her. Og de er ikke så frygtelig store, men heller lidt. Og så få noget lækkert. Sådan der. Så bliver der så nogle... Det stykke her, det kan vi tage fra til noget gulas eller hakke. Og så bliver der så nogle små, fine bøffer. Man kan gøre det, hvis man nu går hen og fryser det, så når man tørrer det op igen i køleskab, så kan man banke det en anelse ud, enten så lige med flad hånd, tryk det lidt ud, så bliver det lidt større flade på det. Man kan også bare stege det, som det er. Og så nogle små bøffer som de her, det er 2-3 minutter på hver side. Lige står og hvile lidt, og så er de serveringsklare. Ja. Her har vi så yderlåret. Herhen i den ende her, faktisk herfra ud efter, det er faktisk det, man kalder kylotten. Men jeg har tænkt mig, at man skal lave det som et helt stykke, som en steg. Man kan også bruge stykket til at skære i stroganoff, gulas, og man kan selvfølgelig også hakke det. Men det er super mørt, det stykke her, det er det for alt, hvad der sidder på køllen. Så vi prøver at lave et stykke til at stege helt. Jeg starter med at nede på kylotten, der sidder der sådan en kirtel her. Den tager vi lige af. Og den skal selvfølgelig bare smides ud. Hvis der er lidt fedt og sager, så ryger det væk også. Sidder nu hende ovenpå. Heroppe for endestykket, der sidder der en scene, som man kan se, der går hen langs her, og den skal tages af. Og der tager man og starter op fra den ende af her, sætter kniven ind under, lige løsner den lidt, holder ud i scenen, og lige så stille lad kniven arbejde ud af. Hold fast i det her, træk lige så stille, så går den lige så fint af. Lille stykke af gangen. Lad kniven arbejde lige stille nedad. Og pas selvfølgelig på ikke at komme for langt ind i yderlåret, så der kommer til at sidde for meget kød på scenen her. Sådan, så er den taget af. Den vil, hvis man lader den sidde på, man steger kødet her, så vil det være ligesom når man tager en svinemørbrad, man lader med at tage scenen af. Det knaser voldsomt, når man tykker på sådan en. Så den skal selvfølgelig ikke med. Der sidder lidt kød på, det lader vi sidde, og så samler vi det sammen med det, vi skal bruge til at koge til fong. Der sidder en lille hinde her. Den må godt blive sættende. Det er ikke noget, der er mærkbart. Der var lidt fedt her. På den anden side, der sidder der igen en scene. Og der gør man det, at man lægger kniven op på selve scenen, og så kører sidelæns. Og det er selvfølgelig vigtigt at have en ordentlig skarp kniv. Og så skraver man bare lige så forsigtigt oven på scenen her. Og prøv at se, hvordan den kommer ned. Kommer vi ned til bunden hernede. Og skære det stykke kød der af. Og så skal vi have taget den scene her af. Og det gør vi på samme måde heroppe fra,
hvor vi har kylotten. Der sætter vi kniven ind her, lige så forsigtigt. Løsner. Lægger kniven ind under. Og lader kniven arbejde lige så forsigtigt. Kører vi ned her. Og igen, pas på at ikke komme ind i yderlåret, så der kommer til at sætte meget kød på den. Og den ryger over til siden her. Så har vi et stykke regulært kød her. Og jeg skærer det sådan lige til, sådan så det bliver lidt mere firkantet. Og så har jeg noget bacon, som er rigtig godt til sådan noget kød som det her. Ikke fordi det bliver tørt, men det giver en god smag i kødet. Jeg lægger baconen heroppe ved siden af, skærer det til, så det passer i længden med kødet. Og det er sådan et stykke friskrøget bacon. Og der er det rigtig godt at bruge det, man kan få fra sin lokale slagter, som er kvalitetsbacon, som giver den rigtige smag. Så har jeg et stykke snor her, som jeg lige lægger forsigtigt omkring. Og det er selvfølgelig snor, der er beregnet til at blive på, når man steger kødet. Og så får man sådan en lille lækker mørt stykke kød her. Sådan. Som er rigtig fin at lægge i ovnen i et smurt ildfast fad. 20 minutter. Står og træk 10 minutter bagefter. Og så skærer man, tager man snoren af, og så skærer man så tynde skiver som muligt. Det er skønnere at få nogle flere skiver, end at få sådan nogle humpler her. Når sommerperioden den kommer, så vil det også være et stykke, der vil være fortrinligt at grille. Lige brug det rigtig godt af. Læg det i en alubak sammen med nogle af de sommergrøntsager, vi har. Sådan en god grøntsagsbund ind i grillen. Og det skal have igen omkring en god varm grill, 20 minutter. Så er det klar. Og igen tager man kødet ud og lader det stå og hvile, inden man skærer det op. Så får man den her gode smag fra grillen af. Det passer fortrinligt til sådan et stykke kød her. Ja, her har vi så tykstegen. Og det, man kan bruge stykket til, det er til enten hele stegning, eller man kan skære det ud i bøffer, eller i noget tern eller stroganoff. Det, jeg vil prøve at lave her, det er et stykke til langtidsbrasering, altså hele stegning, ligesom når man laver svinekæber. Og der starter man lige med at tage sådan de værste, der ligger lidt senere på stykket her. Der ligger sådan en skjoldning oven på tykstegen her. Det er undersiden, hvis man prøver at kigge på det, så kan man se, at den ene side her, den er fin regulær. På undersiden, der ligger der noget senere og noget forskelligt. Og der tager man lige sådan de værste senere af. Og hvis der ligger noget blodigt, så skal det selvfølgelig også tages af. Sådan her. Så er stykket faktisk klar til at brasere. Og det man gør, det er, at man vender det i noget grov mel og lægger det i et ildfast fad sammen med nogle grøntsager og hælder en mørk øl ud over, sådan så at det er fuldstændig dækket, kødet og grøntsagerne. Og der har man jo på et stykke råvild, der er det jo to af dem her, men man kan jo sagtens samle sammen og så fryse nogle stykker, så det kan blive til en 5-6 mand. Og der går sådan en her passende ude. Så tager man det ildfaste fad og pakker ind i stagnol, sådan det er fuldstændig lukket, og sætter ind i ovnen og lader det stå 2,5-3 timer, og så er det serveringsklar. Så har man urterne og grøntsagerne ned ved, og kødet er sådan set klar til serveringen. En anden ting, vi kan bruge det til også, det er, at vi kan egentlig lave en fin lille bøf ud af det, og der tager vi sådan lige det løse af her, og det er oversiden, jeg har fat i her. Vi kan lige prøve at vise det igen her. Har vi den uregulære side, og så går vi om her, der kan vi se, at den er sådan lidt mere regulær. Der følger vi hende ned over den ene side her, og skærer ned igennem, så man får sådan en pæn, regulær klump. Så tager vi et stykke af vores bacon og lægger omkring her. Sådan. Og har en tandstik her. Husk at bruge de tandstikker, der ikke er pebermyntesmag i. Det giver en frygtelig smag i kødet. Og så er der faktisk en rigtig fin medaljon, der er klar til at stege.
som en bøf, for eksempel på panden, lige brun den af, og så give den 3-4 minutter på hver side, så er den klar til servering. Her har vi så klumpen, hvor vi har skåret knæskallen af, og når vi kigger på stykket, så kan vi se, at det er sådan set fint regulær. Vi tager lige og fjerner det, hvis der er lidt fedt og lidt hernede, hvor man skår en knæskallen af, kan der godt være lidt senere. Så det tager vi lige og skærer en skive, sådan så stykket her egentlig bliver et pænt regulært stykke. Det, der man kan bruge det til, det er hele stege med bacon omkring, snørte, ligesom de øvrige ting, jeg har vist med bacon om. Men man kan også skære nogle medaljoner ud af det. Og det, man kan få ud af sådan et stykke her, det er 2-3 medaljoner. Og så har vi tilsvarende på den anden kølle, så vi får 4-6 medaljoner. Det jeg gør, det er, at jeg prøver at skære dem i, prøv at se her engang, sådan så de er lidt ens i tykkelsen. Og det handler om her, det er selvfølgelig stegetiden her, der bliver der så to. Nu har jeg skåret dem gode tyk. Det stykke her, vi skærer fra, det bruger vi enten til at hakke eller skære det i tern. Det er fint mørt også, det her. Så har vi sådan to medaljoner her, som vi kan enten vælge at kantkrydre, altså lægge krydderier på kanten rundt her, som er også fortrinligt til at grille. Men vi kan også gøre det, som jeg prøver at vise her. Vi kan lægge en skive bacon omkring. Og det gør man simpelthen bare sådan her. Og sætter en træpind i her. Og så har vi sådan en rigtig fin medaljon. Så har vi lige det næste her. Og lægger det omkring her igen. Og det, der selvfølgelig er vigtigt, når man skærer dem, det er, at de er nogenlunde ens i tykkelsen, så stegetiden vil være ens. Men når man har stykket til at lægge op, så kan man lige prøve at markere med kniven, og så kan man skære sådan to pæne ensartede. Stykkerne her, dem gør man det, man lige bruner smøret af på panden, lægger bøffen ned, bruner den af, og så skal den have 3-4 minutter på hver side, så er det stadigvæk sådan lidt svag rosa indeni. Og dertil kunne man jo servere en hasselbakke kartoffel, en bønnesalat, og så koger man panden af og laver for eksempel en god sovs til, med noget godt med piskefløde i. Det passer sig så fint hertil. Jeps.